RUC er et eksperimenterende universitet. Vi bliver ved med at lege og vende og dreje den måde, vi gør tingene på. Man skal ikke bare kunne svare på nogle spørgsmål, man skal kunne stille spørgsmål. Du skal kunne stille de gode spørgsmål. Du bliver rent faktisk opfordret og inviteret til at tage del i din egen læring og planlægge dit eget studie og dykke ned i nogle emner, som du selv vælger. Den anden ting er så den tværfaglige tilgang af det der med, at man ikke kun lærer om én ting, men rent faktisk tager flere forskellige fagområder ind for at løse et givet problem. Altså verden derude er jo ikke delt op i enkelte fag. Så der er det helt vildt vigtigt, at man arbejder tværfagligt. Nogle af de studiekompetencer, man får, at dem kan du bruge på andre ting end kun lige den her enkelte teori, jeg sidder med nu. Det giver et godt perspektiv. Helt konkret i fysik, der skal man bruge virkelig meget matematik. Og det har jeg bare automatisk, fordi jeg har en matematikuddannelse ved siden af. Jeg synes, at gruppearbejdet er noget af det mest motiverende, men samtidig også noget af det hårdeste, vi har herude på RUC. Allerede på første semester, jamen der får de studerende egentlig indsigt i og føling med, at man kan lave et helt speciale af omfang, hvis man arbejder flere sammen. Det er egentlig det, som andre studerende først bliver i stand til efter 4 til 5 år. Det føles helt naturligt at sige, nu er vi en gruppe mennesker, der skal lave et eller andet, eller løse et eller andet problem. Det her er vores opgave nu. Når man starter et projektarbejde, på samme måde som man starter en reel forskningsprojekt, så står man foran en uudforsket verden, eller i hvert fald en uudforsket del af verden. Man skal ikke bare reproducere en eller anden forskning, man skal selv ud i felten, eller selv læse nogle bøger, som man skal forholde sig kritisk til. Der kommer virkelig noget tyngde på. Man har et ejerskab over det her projekt. Det er ikke noget, der er blevet påduttet en udefra, så derfor så vil man også gå rigtig, rigtig langt. De studerende har nogle erfaringer, som vi vil udvikle og bygge videre på. Og det er det, der er kernen i projektarbejdsformen, og det er den, vi dyrker i særlig grad her på RUC. Og der er vi altså bare stadigvæk særlige.